alle sammen, og velkommen til den her video her, som i dag bliver The Brace Face Tag. Fordi jeg har sgu bøjlehoved. Jeg skal lave et Brace Face Tag, fordi der er så mange af jer, der har efterspurgt et Brace Face Tag. Også fordi jeg fik bøjle på sådan her for et år og et halvandet år siden næsten. Og derfor har jeg efterspurgt meget lige siden, der er mange af jer, der har spurgt, åh, gjorde det ondt, og hvad skete der, bla bla bla, alle de der ting. Og så tænkte jeg, det vil jeg svare på i den her video her. Det første spørgsmål er, hvornår fik jeg min bøjle på? Og jeg fik min bøjle på den 31. januar 2015, så jeg har ikke haft min bøjle på i særlig lang tid. Jeg fik at vide, at jeg ville have den på i et år til halvandet år, og nu er det cirka gået et stykke tid der. Andet spørgsmål er, hvornår efter jeg har fået den på, kunne jeg mærke, at det gjorde ondt, eller sådan, at det pressede min mund. Jeg tror, det var sådan, altså lige da jeg fået på, så tænkte jeg, at det gør overhovedet ikke ondt, det er fint nok, og der sker ikke så meget. Det var fint, at jeg fik den her øverst op på først, og jeg fik den her anden på lidt efter, jeg fik den på sådan to måneder efter, tror jeg, eller sådan noget. Jeg kunne ikke mærke noget det første, da jeg vågnede dagen efter, hvor jeg bare gjorde fucking ondt. Da om aftenen, jeg skulle lige med sig, der gjorde det lige en lille smule ondt, at den havde skåret mig lidt sådan nogle steder. Så da jeg vågnede om morgenen, der havde jeg helt, altså mine læber, de var helt, den her læbe herovre, den var helt hævet op. Fordi at det simpelthen havde skåret mig så meget, og det var bare sådan dobbelt så stor som den her, altså det var sådan den her side, og det var dobbelt så stor som den var i den her side. Det ligner lidt sådan nogle blinder, eller blister, eller hvad filen I kalder dem. Det ligner lidt sådan nogle, man får op her i munden, fordi den simpelthen skærer så meget, men det er endnu værre i undermunden. Altså undermunden er meget værre. Det, altså jeg synes tandpine, det er det værste pine, man overhovedet kan få af alle. Brækken arm, fint nok, tandpine, nej. Så derfor så gjorde det bare virkelig, virkelig ondt på mig. Jeg synes, det var forfærdeligt lige der, da der var dagen efter. Og så gik der lige et par dage, og så synes jeg, det gjorde så ondt. Men det pressede virkelig bare sindssygt meget i min mund, og de var helt hed op, og jeg det skarpe over det hele, så jeg gik bare med vokspulver sådan 24-7, og det gjorde bare så ondt. Nummer tredje spørgsmål er, på en skala fra 1 til 10, hvor 10 er den værste, hvor slem var smerten så for dig? Lige der jeg havde fået den på, sådan lige dagen, der dagen efter, som jeg lige snakkede om, hvor det var, det var skør, var skåret og sådan noget. Med den øverste, der var det sådan cirka 7-8, vil jeg nok sige. Det var rimelig slemt, også fordi jeg aldrig havde prøvet sådan en smerte før. Men den nederste bøjle, altså den nederste her, hvor det var, jeg vågnede, det var skåret op og sådan noget. Der var helt klart 10. Det gjorde simpelthen så ondt. Altså jeg kunne ikke spise noget, altså det var forfærdeligt. Men måske er det også bare, fordi jeg er så meget følsom person. Der er nogen, der overhovedet ikke synes, det gør ondt overhovedet. Jeg spurgte andre inden, de var sådan, ej, det gør overhovedet ikke så ondt, som du tror, det gør sådan noget. Jeg synes virkelig, det gjorde ondt med den her nede. I hvert fald den her op, den var meget sådan nemmere. Fjerde spørgsmål er, hvad for noget mad kunne du spise, da du lige havde fået din bøjle på? Jeg kunne spise yoghurt og sådan noget. Jeg prøvede virkelig meget på at spise en burger. Jeg kunne bare ikke, altså det gjorde simpelthen så fucking ondt at spise den der. Det var det dummeste, jeg havde gjort. Jeg troede bare, jeg kunne spise, hvad jeg ville. Men hvad jeg sådan lige kunne spise, da jeg lige havde fået den på, det var sådan nok yoghurt og sådan nogle meget bløde brød, sådan, hvor jeg sådan smagte i små stykker. Nummer 5 spørgsmål er, hvor tit bliver du tjekket, eller hvor tit får du sådan lavet om på det i din mund, og hvor tit er du til tandlægen? Jeg er til tandlægen nogenlunde en gang om måneden, hvor de sådan enten skifter min, de skifter altid mine elastikker hernede i undermunden, til nogle elastikker, der sidder rundt om selve den der bracket, min det hedder, den der ting, der sidder på tanden. Nogle gange skifter de den der streng der ting, eller filen der, den der, der sidder indimellem, skifter de, giver mig nye elastikker, og det sker cirka en gang hver måned. Nummer 6 er, har du elastikker, og hvad er dine kommentarer omkring dem? Jeg har elastikker på. Jeg har ikke haft dem på i så lang tid, fordi jeg hader dem virkelig meget, og jeg er virkelig dårlig til at bruge dem også. Og det er de her Latex Elastic Medium Green, som er dem her. Jeg ved ikke, om I har set dem. De andre, jeg havde, de var røde. Hvis nogen af jer, der har haft bøjle på og har gået med elastikker, så kender I dem måske godt. De andre, jeg havde, de var røde, og de var lidt mindre. Eller de var meget mere sådan elastiske, jeg ikke strammet så meget. Altså, de går sådan længere og længere, end de strammer mere og mere, jo hvad for nogle du får. Så de røde, de er sådan nok dem, der er mest milde, og de strammede selvfølgelig lidt i starten, men det gik meget hurtigt over. Så fik jeg nogle andre nogen, hvor de bare strammede sådan psyko meget. De var sådan nogle heavy nogle, de her, de sådan medium, og dem kunne jeg slet ikke klare. Jeg fik så meget hovedpine af dem på, så derfor så fik jeg skiftet til dem her, som også er nogle grønne nogen, som er medium, og dem kan jeg egentlig fint nok bruge. Jeg synes, de gør selvfølgelig lidt ondt, hvis jeg sover med dem på. Det er kun lige sådan om morgenen, så skal jeg bare lige vende mig til det. Jeg hader dem. Jeg hader elastikker. Jeg kan ikke lide at bruge dem, men jeg skal jo selvfølgelig bruge dem. Jeg synes, at elastikker er mega irriterende, fordi at de sidder der ikke bare. Altså, jeg kan selv vælge, om jeg vil tage dem af eller på. Og det er det, der kan irritere mig lidt, fordi det skal bare sidde i min mund, ellers så tager jeg dem af ud, fordi jeg synes, det er irriterende. Jeg tror altså virkelig, jeg har meget mere imod dem, end mange andre har. Jeg tror bare virkelig generelt også, jeg har meget mere imod at have bøjle på, end mange andre mennesker har. Jeg ved ikke hvorfor. Det syvende spørgsmål er, hvor mange gange om dagen børster du dine tænder med din bøjle? Har du nogen tip til, at du ikke får de der små lille hvide ting på dine tænder? Jeg ved ikke, om jeg har tip til, at man ikke får de der hvide ting på mine tænder. Jeg børster mine tænder 2-3 gange om dagen. Det synes jeg egentlig er fint. Jeg kan bruge sådan nogle små børster. Dem her. Sådan nogle små fine børster her, jeg har fået min tandlæge. De ser sådan her ud, sådan som man lige kan køre op igennem ens tænder, så de kan få dem renset godt nok. Den bruger jeg også, når jeg børster mine tænder, og de fungerer super godt, for så får man alle de der madrester ud. Og jeg bruger dem også, hvis jeg lige har spist, og jeg sådan for eksempel er et sted hen, og så bruger jeg dem lige hurtigt for lige at få det væk, fordi ellers er det fandme pinligt, hvis jeg sidder og søger broccoli i en bøjle. Nummer 8 spørgsmål er, hvor tit får du din bøjle strammet, eller sådan får den sådan strammet. Jeg ved ikke sådan, når man får den strammet, så er det bare, at man får skiftet den der streng der. Og jeg får det ikke så tit længere. I starten fik jeg det sådan hver gang jeg var der til tandlægen, cirka en gang om måneden. Jeg får det ikke så tit længere, men selvfølgelig retter de på dem hver gang, så det vil nok også cirka sådan en gang om måneden, men i starten var det sådan virkelig hver gang. Derfor gjorde det så meget mere ondt i starten, end hvad det gør nu her. For eksempel når jeg også tandlægen, så gør det slet ikke lige så ondt, som det gjorde i starten, fordi der var det hele så meget nyt og sådan noget. Nu har jeg vendet mig til smerten, og
jo længere man kommer ind i sit bøjleforløb, altså jo mere vender man sig også til den der smerte i sine tænder, jo mere kan man sådan kontrollere smerten og sådan noget, hvis man kan se det sådan. Har du fået lov til at vælge din farver på din bøjle, og jeg ved, man kan få grøn, gul, blå, lilla, pink, alle mulige farver rundt om, sådan med sådan en lille elastik rundt om den der bracket der, den ting, der sidder på tanden. Og de spurgte mig sådan selvfølgelig, nå, kunne du tænke dig at få lyserød, eller kunne du tænke dig at få et eller andet? Så sagde jeg bare, nej, jeg vil bare gerne have grå, fordi man kan ikke få sådan viden, eller sådan, ja, man kunne få grå, og så tænkte jeg bare, jeg skal bare have grå, fordi at, som sagt, så ville jeg ikke lige have sådan farver i min mund og sådan noget, fordi jeg synes, det var bare ikke lige mig. Hvis jeg havde været mindre, så ville jeg selvfølgelig have sagt, yes, go for it, jeg skal have blå eller lilla eller ah. Mine venner, der havde i 6. klasse, de valgte alle mulige forskellige farver, så fedt ud det også, derfor jeg skal gerne have bøjle. Og selvfølgelig er det mega fedt, og det er en ting at have bøjle, at man sådan kan sådan skifte farver, det er jo her nej, så selvfølgelig synes jeg, du skal gøre det, hvis det er, du har lyst til det. Hvor lang tid har du haft din bøjle på, eller hvor lang tid skal du have den på? Jeg har haft min bøjle på nu her i, som sagt, et år og 3-4 måneder, snart 4-5 måneder. Faktisk er det måske snart 5 måneder, jeg ved det ikke rigtigt. Havde du brug for noget operation-agtigt noget i din mund, inden du skulle gøre det? Jeg havde en tand, men der var en anden tand, der skulle ned, og jeg kunne ikke få den rokket ud på nogen som helst måde, og derfor så var det sådan, ja, jeg kunne ikke rigtig gøre noget ved det. Jeg ville gerne selv rive ned, jeg var meget stædig, jeg er et meget stædigt menneske omkring mine tænder. Jeg kunne ikke lide, at nogen der skulle rive nogen tænder ud, jeg kunne ikke lide at blive slukket med nål, for jeg var totalt meget nåle forbi. Så det med at jeg skulle bedøve sin i munden, det kunne jeg slet ikke lige klare. Men jeg fik at vide, at hvis det var, jeg ville have bøjle på, hvis det var, jeg gerne ville have det sådan gjort ordentligt og sådan noget, så skulle jeg altså have reddet den her tand her ud. Så derfor så fik jeg reddet den her tand her ud, og det er det eneste, jeg har fået reddet ud, og den er selvfølgelig vokset ned nu. Man kan se i mine tidligere videoer, at jeg mangler sådan en tand nogle steder. Nogle af mine tidligere videoer nogle steder, i hvert fald jeg prøvede at gøre så meget for at dække det hele tiden, men der kan man se, at jeg mangler en tand, og jeg også har haft sådan en fjeder ting agtig på min bøjle, sådan en som skulle gøre sådan et skilsæde, sådan så min tand nemmere kunne vokse ned. Hvad for en tandbørste bruger du, når du skal rense din bøjle? Altså jeg bruger en helt normal tandbørste. Jeg har fået min tandlæge faktisk. Det er bare en helt normal tandbørste selvfølgelig. Og så bruger jeg min den der elektriske tandbørste fra Oral-B, og det er der jeg bruger, og det er egentlig sådan det skifter sådan i hvert fald en jeg bruger. Det kommer an på hvor jeg er henne, om jeg lige kan have min elektriske tandbørste med og så videre. Så jeg synes egentlig, at den renser min bøjle fint nok. Man skal bare huske, at man skal køre op her og ned her, man skal ikke bare kun køre lige på. Bruger du voks? Og ja, det gør jeg nogle gange, hvis der er min bøjle den skærer for meget i min mund, som sagt brugte jeg det rigtig, rigtig meget i starten, for eksempel når jeg skulle sove. Nogle gange kan ens bøjle også godt sætte sig sådan fast i ens kind herover, eller sætte sig fast lige hurtigt, så skal man sådan gribe den ud, og så kan man godt risikere at få en blinde eller en blitz af det. Og derfor skal det godt gøre ondt, fordi bøjlen kan blive med sådan at køre i det agtigt. Og så kan den blive med sådan at gøre det værre og værre, så derfor så prøver jeg nogle gange vokse det også. Hvor lang tid tog det før dig at få din bøjle på? Men jeg tror, den her op, den tog cirka en halv time, 3 kvarter, og det gjorde den her nede, hvis det også, jeg tror måske den tog 3 kvarter til en time måske, den her nede, tog lidt længere tid. Men ellers så tog det faktisk ikke så lang tid. Jeg troede, at jeg var nogen, der havde sikkert fået at vide, at nogen ville tage 3 timer eller sådan. Jeg tænkte, what fuck, jeg skal ikke i den der tandlægestol i lang tid. Men det tog virkelig ikke så lang tid, og det var virkelig en lettelse, for jeg troede virkelig, at jeg skulle ligge der i sindssygt lang tid. Får du nogensinde en metalsmag i munden? Og nej. Det gør jeg ikke. Jeg troede virkelig meget, at jeg ville få sådan en metalsmag i munden, men det gør man altså ikke. Det tænker jeg også virkelig meget på i starten, at man vil gøre, men det får man ikke. Selvfølgelig kunne jeg da mærke, at der var noget anderledes noget i min mund, og det var da mærkeligt, at mine tænder lige pludselig var glatte og sådan noget, men man smager ikke lige pludselig af metal og sådan noget. Heller ikke folk, der har kysset med mig og sagt, at jeg smager af metal eller noget. Og ja, man kan godt kysse, når man har bøjle på. Det kan man godt. Selvfølgelig kan det være irriterende for den anden person, når man nu lige kan mærke den lige ved en fejl, men ellers så sker der altså ikke rigtig noget. Hvad for nogle farvede bands fik du? What color bands did you get? Det må vel være i hvert fald nogle elastikker, elastikker nogle agtige nogle. Og jeg fik selvfølgelig ikke nogen farvede nogen. Jeg fik bare nogle helt hvide elastikker og nogle grå elastikker rundt om mine tænder. Så det var en af mit brace face tag. Jeg ved ikke, jeg er ikke så god til at snakke om sådan noget med min bøjle, fordi altså ærligt talt, selvom jeg har den på, så ved jeg ikke så meget om at have en bøjle, men jeg håber alligevel, det kunne hjælpe jer, og I ikke er blevet skræmt væk, hvis I fx skal have bøjle på lige om lidt, eller hvis I skal have den af eller et eller andet. Så håber jeg ikke, I er blevet skræmt væk. Måske er det også bare fordi, at jeg har en lidt højere smerteskala end andre mennesker har. Også bare fordi, jeg er meget følsom i min mund. Jeg kan virkelig lide folk skal røre i min mund heller. Jeg har altid haft tandlægeskræk for sindssygt. Men ellers var det efter den her video her. Jeg håber virkelig, virkelig meget, at jeg kunne lide den. Og ses vi i min næste video. Hej!